Det var da noget værd pis, det her. Din finger er ikke inde foran linsen, vel, Lukas? Nå, det er godt. Ellers så er du fyret. Så får du ingen penge. Nå nej, det gjorde du ikke i forvejen. Du er i praktik. Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag, der er vi taget i skateparken. Vi er på Høje Plads i Næstved. Lad os se, hvad det kan. Du filmer mig stadig, det er fandme professionelt. Bag kameraet i dag, mine damer og herrer, der har vi min praktikant, Lukas. Så hvis noget af det her er filmet dårligt, så send en hate-kommentar. Ej, jeg laver sjov. Men det er det minirampen op på Høje. Der kan man lave lidt feeble 50. Man kan lave lidt 50. Man kan lave lidt feeble. Og så har jeg faktisk ikke så mange tricks mere på den her. Og det her, det er Carl. Carl, han er lige faldet på røven. Kan du stadig lave noget? Okay, det var et trick. Og det var et dobbelt trick. Han kan altså godt noget, ham Carl. Vi har en super dejlig bank herover, hvor man kan lave en lille fakie 360. Og så har vi en super lækker lille manipad, hvor man kan få en manhold, så man kan holde balancen. Vi har et rail, hvor man kan frontboard. Åh, det var dårligt. Asfalten er ikke det bedste her, men den er stadig fin nok. Så skal vi se, om vi kan få en lille nose manhold. Oh my god! Tænk, vi lander den. Så har vi en lille bitte quarter herover. Hov, den har jeg allerede lavet. Så laver vi en tilbage. Få et lille flat trick. Og så har jeg øget mine crooked grinds, venner. Og så kan vi lige få en bedre frontboard herover. Det var bedre. Der er modvind. Der er modvind, men jeg kæmper imod for Katy Perry. 5-0. Well, you look like a snack. Lad os se, om vi kan lave en kickflip lige foran Lukas. Au! Det kunne jeg ikke. Hvad fanden var det, du lavede med Katy Perry, eller hvad det var, du sagde? Det er lidt irriterende, der er begyndt at komme vind, men vi har sådan en lille kicker her. Oh, det var hårdt. Så har vi noget box-system heroppe, hvor man kan lave sådan en her. Det var helt klart meningen. Nose manual, der er lidt cleaner end før. Næh. Men den her, den er til Katy Perry. Oh. Det lækre ved den her, hvis man er lidt træt, kan man bare køre op i en manual. Og så er det tid til et track til vores præsident her i Danmark. Ibi Støvring. Det er, hvad man får for at give et trick til Ibi Støvring, mand. Hvem er Ibi Støvring overhovedet? Men det gode er, jeg ved, hvad der gik galt på den der. Danmarks præsident, det bubber. Så nu er den her. Flip til Danmark. Pis, er det heller ikke bubber så? Hvem er så Danmarks præsident? Jeg ved det. Okay, nu får du den kickflip, Lukas. Ja, det her. Det er området, vi kalder... Jeg kan ikke så godt lide at skate det. Vi har en bank, og en quarter, og en bank. Hvis man dropper ind her, så kan man altså få en ghost nolly ud over kickeren. Så det er det, vi har tænkt os. Det gjorde ind i fuldspad. Altså, Josefine. Vi får også testet min mikrofon lidt i dag, fordi Lukas åbenbart ikke kunne høre det hele. Og det er jo selvfølgelig ærgerligt, når jeg siger så mange vigtige ting, som man skal huske at skrive ned. Men ja, jeg har egentlig ikke så mange planer mere for i dag. Vi skal selvfølgelig have cruiset lidt mere rundt, og så vil jeg godt lave en frontboard shove it ud over på flatbaren, fordi jeg er ikke så vild med den flatbar. Men det er et fedt trick. Så jeg vil godt lige se, om jeg stadig har den. Lad os se, om vi ikke kan få den first try i modvind. Oh! Det var tæt på. Ej, det er så dejligt hver dag. Det er helt vildt. Det er godt, jeg har taget en for lille t-shirt på, så jeg får lidt vind op til mausen. Men nu skal den være der. Der var lidt tåg på, så vi tager en redo.
Nu kan jeg mærke det. Jeg kan mærke, den er der i modvind. Au, for sig. Okay, lige her. Front board shoved ud. Au, hvad fanden sker der? Det var da noget værre pis, det her. Din finger er ikke inde foran linsen, vel, Lukas? Nå, det er godt. Ellers er du fyret. Så får du ingen penge. Nå nej, det gjorde du ikke i forvejen. Du er i praktik. Okay, Lukas. Nu kommer der en fed en her, ikke? Front board. Stall. Og jeg lander den helt clean. Og så er der bordstøj. Boardslide shoved ud. Au, for satan, det er også groft asfalt. Ikke? Jeg bliver gal. Jeg bliver gal helt ind i skallen. Så er den der. Jeg kan mærke det. Altså, den var der. Og selvfølgelig rammer jeg 1000 sten inden. Hvis ikke jeg lander den nu, så skriver jeg til Katy Perry, at jeg ikke kan lide mere, så jeg er nødt til at lande den. Jeg er fandme nødt til at lande den. Kom nu. Yes! Jeg behøver ikke skrive til Katy Perry, jeg havde. Ej, hvor er det vigtigt. Jeg må indrømme, det er lidt hårdt at skate. Så jeg har lige fundet sådan en løbehjul her. Det gør det jo lidt nemmere, ikke? Hold kæft, hvor det rasler. Scoot DJ. Fuck, mand, hvor jeg vil. Oh yeah. Oh, jeg kan mange fede tricks, hva'? Oh, jeg hader at køre på løbehjul. Det er så skræmmende. Det er Dwayne The Rock Johnsons løbehjul, jeg har fundet. Kun ham, der kan køre med så tungt et løbehjul. Ej! Det kan man ikke. Det kan man simpelthen ikke. Okay, jeg skal prøve at køre ned af en bank. Ej, det her, ikke? Det er det mest skræmmende, jeg nogensinde har prøvet. Ej, hvor er det ulækkert. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan virkelig ikke lide det. Jeg føler mig ikke så sej, når jeg kører på sådan et her. Jeg synes, der er mange løbehjuler, der kommer ud i næsten skatehal, hvor jeg arbejder. De kan få det til at se fedt ud. Men når jeg gør det, så bliver det sådan noget her. Men det kan vel også et eller andet, ikke? Til at slutte videoen af, så tager vi lidt stille og roligt manuel træning. Og det gik ikke så godt til at starte med. Jeg skal lave manuel op, og så fake manuel ned igen. Og den kommer lige her. Der var den. Hvad nu hvis man grindede hele vejen op, og så lavede rock til fake? Huha. Det gør vi. Den er rusten. Det her, det bliver det sidste trick for videoen. Forhåbentlig er den der lige her. Nej, fordi den er fucking rusten, den her. Lukas, nu skal du bare se, min dreng. Nu kommer den. Ej! Lukas, hvis jeg lander den lige her, så adapterer jeg dig. Ej. Wow. Det gik da ikke særlig godt, det der. Ej, kom nu. Mere fart. Lynet McQueen. Fart. Jeg er fart. Ej, pisser lige her for min bror. Lynet McQueen. Fart. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg bliver fandme træt. Oh my god. Det er for farligt, det her. Jeg giver den et forsøg til. Og hvis ikke jeg lander den, så slutter videoen bare. Så jeg vil lige sige på forhånd tusind tak, fordi I så med. Håber, I har nyt videoen. Giv den et like. Husk at subscribe. Det var godt nok heldigt. Vi ses! Får du det hele med? Får du alt med? Ja.